underlæg, og så har vi de her dejlige store bind til mig. Jeg har tisset i bukserne. Jeg små tisser lidt i bukserne. Og Det gør ikke noget, for du har jo blæ et bind. Måske har jeg taget en blæ på. Jeg skal vælge. Har jo dem her på nu. Så jeg har nu været i Fakta og købe Kæmpe bind. Så lige at trække sådan en voksenblæ op. have plads til bindet. Meget bedre end de der Bind. Altså 100 p. Jeg vil bruge det, man får bagefter. hvis jeg lige ikke har nogen bind, ikke? Blæer skal jeg bare lige være ærlig og indrømme. Og Men jeg har blæ på. Jeg har også. Du har også blæ. Blæ på. blæer. Altså blæer. Blæer. Størrelse 1 blæer. Størrelse 2 blæer. Voksenblæer. Børneblæer. Svømmeblæer. Svømmeblæer. Blæer. Det er faktisk en regulær blæ. Blæer. Og få en ren blæ. Flere blæer. Ja. Blæer. Blæ. 8 par blæer. Blæer. Svømme eller en badeblæ. Svømmeblæer. Hvad skal man bruge blæer til? Så har vi de her dejlige store bind til mig. Hun kaldte den Sovebind. Bind. Blæ. Blæ. Blæ på. Det er i blæen. Din blæ er blevet gul, har du tisset i den? Blæ er også blevet grøn. Nej. Hans blæ, okay, hans Jo, blæ. drop det. Din blæ, du går literally med blæ. Så nogle gange så er en blæ på. Mikrobind. Lille tamponerne og bindene. trusseindlæg. Blæer. Der står blæer. Stofblæer. Skal han ringe blæ på? De der kæmpe bind. Så kan sådan nogle bind. Prøv det med blæen. Pakke blæer. Blæbørn. Der er 2 blæbørn. Det skal jo ikke kun være blæer. Der er blæer. Blæer. Nyfødt blæer. Blæskift. Bind. Bind. Det er dem her. Trusser. Blæ. Ekstra. Jeg har min blæ, og jeg blæ og blæ 10. Blæer. Har du blæer med? Voksenblæer. Har du blæ på? I afvandingsperiode der. Blæ på. Blæ så Bind på. Blæer og trusser. Og bind på bindet. natbind. Efter fødselsbind. Bind, blæer, blæer. Blæer. Bind. Blæer. Blæ på. Blæer dem der. Det er faktisk bare, der bliver dem her. Bind hvis ikke blæ. Altså blæer. Blæer til blæ. På. Blæ på. Din søn har skidt i blæen. På. Blæ op, altså blæerne. Blæer. Ja. Blæer. Blæer til bind, ikke? Bind. Det kan jeg ikke lige se. Jamen det gør ikke noget, for du har jo blæ på. Store bind. Blæer. Jeg har blæ, der babyblæ liggende i sådan en trus. Blæspand. Blæer. Blæspand skal lige til en blæspand. Blæer. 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 Giga. Bind. Blæer. Blæspand. Bind. Bind. Blæer. Et bind, ikke? Blæer. Stofblæer. Blæ. Blæer. Hvor er der på? Blæerne. Blæer. Blæer. Blæskift. Blæer. Og blæer. Voksenblæer. store bind. Og Blæ. En tør blæ. Blæer. Blæ med pakke blæer. Blæer. Blæ. Formsyde blæ. Lommeblæer. Blæ på. Lommeblæer. Blæer. Så en blæ. Blæer skal jeg bare lige være ærlig og indrømme. Og Blæ. Men jeg har blæ på. Jeg har der også. Du har også blæ. Blæ på. blæer. Altså blæer. Tisseblæer. Blæ. Blæ. Det er sådan set bare... Har du skiftet en blæ før? Skiftet en blæ en gang. Skift en blæ. Skift en blæ! Blæen skal af og blæ på. Og Blæen er blæen hænger. ja, foldes ud her. Okay. Det er dumpet! Damer og herrer, det her, det er en blæ. Respekt til forældre, der skifter blæer hver. Blæer. Blæ på ikke. Blæ. Blæ. Blæ med blæens læger i. Den. Det er blæ-tid. Blæ der. Du får lige. Jamen, du får lige. Blæer. Blæer. Voksenblæer. Børneblæer. Svømmeblæer. Blæer. det er faktisk en regulær blæ. Blæer. Og få en ren blæ. Flere blæer. Ja. Blæer. Blæ. 8 par blæer. Blæer. Efterfødselsbind. Blæer. Blæer. Natbind nu. Og min yndlingsbind. Ladies. Jeg er pissekraftig også i bukserne. Så at man... Og så har jeg tisset i bukserne. Det har jeg tisset lidt i bukserne. Ej, jeg lugter lidt af tis. Jeg tissede i bukserne, men pisseline. Kunne jeg have gjort noget ved det? Måske har jeg taget en blæ på, men det var heldigvis første og forhåbentlig sidste gang. Blæer. Svømme eller en badeblæ. Svømmeblæer. Hvad skal man bruge blæer? Blæ med. Blæer. Blæposer. Blæpose. Blæ ned. Blæ i. Blæer. Blæer. Og så har vi de her dejlige store bind til mig. Hun kaldte den et bind. Blæ. Bind. Natblæ. Blæ har blæskift. Åben blæ. Blæ er Voksenblæ på. Hvor går hun af den blæ? Blæen. Blæ på. Blæ. En tisblæ. Tisseblæ i. Tis eller Ja, begge. Blæpose.